at spærre. Og så bliver det først svært for Parma, og fordi nu er det her sving rigtig skarpt. Kevin sidder her og tænker, det her, det bliver... det bliver ikke en leg, men det bliver til at mere at gøre. Her kommer altså ind om i sving 5. Bilen ned. Så er han så lige inde og lurer her, men han er altså også inden for det her sekund. Her kommer der en kæmpe fejl for Parma ind i hårnålen. Udenom bremser nogenlunde samtidig, men så må man sige, så tager han altså lige lidt mere fart med ind i svinget Parma. Og igen, så er Parma inde og spærre. Og så bliver det først svært for Parma, og fordi nu er det her sving rigtig skarpt. Kevin sidder her og tænker, det her, det bliver... det bliver ikke en leg, men det bliver til at mere at gøre. Her kommer han så indenom i sving 15. Så er han så svært ved at komme på gassen. Parma kommer ikke.